Velkommen til analysesystemet Vikingen. I denne video vil jeg lære dig, hvordan du vælger et objekt og en analysemodel, således du kan komme hurtigt i gang med at anvende Vikingen. Vi starter med at se på et objekt, det vil sige et finansielt instrument, f.eks. en aktie, et indeks eller et valutakryds. Du kan vælge et objekt ved at klikke på Vælg aktuelt objekt fra registret placeret i værktøjslinjen. Herved åbnes et dialogvindue med adgang til alle objekter i Vikingens database. Hvis du ved, hvilket objekt du vil vælge, kan du nu skrive navnet eller en del af navnet ved hjælp af dit tastatur i søgefeltet. I dette eksempel ønsker jeg at se på Danske Bank og påbegynder min indtastning. Når jeg er nået frem til Danske Bank, klikker jeg på OK-knappen i dialogvinduet, og Vikingen åbner et kursdiagram med Danske Bank. Diagrammet viser kursbevægelse for Danske Bank over tid. Kursudviklingen er her vist i et søjlediagram, hvor tiden vises på den horisontale akse, og kursen vises på den vertikale akse. Den nederste del af diagrammet er forbeholdt volumen, det vil sige antallet af aktier, der er handlet i en given periode. Alle grafer kan tegnes som dags-, uge- eller månedsdiagrammer. Ønsker du at skifte tidsperspektiv, kan du anvende følgende 3 knapper for henholdsvis dag, uge og måneddata. Vi lukker nu diagrammet for at se nærmere på en objektgruppe. En objektgruppe er en samling af objekter i en navngivet gruppe. Ved levering af Vikingen indgår der et antal forudbestemte objektgrupper, opdelt på blandt andet markeder og brancher. Hvis det objekt, du søger, findes i en objektgruppe, kan en objektgruppe tilgås via knappen Angiv objektgruppe. Lad os prøve at finde A.P. Møller. Jeg klikker på Angiv objektgruppe, og et nyt dialogvindue åbner. Alle objektgrupper, der begynder med DK- indeholder danske aktier. A.P. Møller indgår i DK-LCAP, en forkortelse for Danske Large Cap. Jeg aktiverer gruppen ved at dobbeltklikke med musen. Hvis du ønsker at se, hvilke aktier der ellers befinder sig i den aktiverede objektgruppe, kan du vælge at få vist en liste med alle objekter i gruppen ved at benytte knappen Vælg objekt for aktuel objektgruppe i værktøjslinjen. Alternativt kan du bladre op og ned gennem objektlisten ved at benytte de 2 pile placeret i værktøjslinjen, hvorefter kursdiagrammet skifter. Lad os nu se, hvordan du vælger mellem forskellige analysemodeller. Til dette formål anvendes analytikeren placeret i værktøjslinjen. I venstre side er modeller markeret, og i højre side af dialogvinduet præsenteres et udvalg af analysemodeller. Lad os åbne en signalmodel ved navn Bollinger-kanal. Det kaldes en signalmodel, fordi modellen giver dig direkte købs- og salgsanbefalinger i diagrammet, baseret på de indstillinger modellen har modtaget. Vi kan se, at kursgrafen skifter mellem rød og grøn. Når kursgrafen er rød, anbefaler modellen, du skal sælge aktien, og når den er grøn, anbefaler modellen et køb. Hermed afsluttes uddannelsesvideoen i valg af objekt og analysemodel. God fornøjelse med Vikingen.